Hvad er det for nogle rum, hun er? Altså, hvad forbinder vi hende med? Okay, jeg forbinder hende med køkkenet, fordi hun laver altid mad. Eller jeg forbinder hende med fitnesscenteret, fordi eller jeg forbinder hende med skoven, fordi hun løber altid ud i skoven. Altså, hvad er det for nogle steder, I forbinder hende med? I to står for bunden, så at sige. Så vælger vi lige fælles nogle farver. Altså, man vælger bare, og det er bare helt spontant. Det er jo fuldstændig, altså... Love. Så ikke noget. Pasta og roulade. Pasta roulade. Ja, men det er fordi, jeg synes, at det var sådan lidt en pasta. Altså, det er som en pizzasnegl, bare med pasta. Men det Frederikke bare sagde til mig, at der fik en til at grine sådan, det var, at de havde rullet det hele den der roulade. Og det var nemlig det der med en pasta-roulade. Hun var ved at dø og grine over, som de så skar ud i skiver. Jeg synes, pasta-rouladen er godt. Ja, det er også lidt bare lidt andet. Det bliver så flot. Prøv nu at se. Det er sindssygt flot. Hakke. Bolognese, hakke. Det er sindssygt flot. Det sætter man hen over. Og ved I hvad jeg Så gør? godt, Peter. Jeg tror på maleriet, så vender jeg det på hovedet. Ja, men det gjorde jeg kun på, fordi de var større. Den her, har du fyldt den ud? Nej, der har jeg bare lavet linje, så du skal bare vælge en kant. Fordi du kan jo ikke ellers ligge noget sult rundt. Hvad så bagved? Ja, men bagved er ikke helt så slemt, det er bare bag på papiret. Se nu her, så nu klipper jeg klipper her. Ja. Men du skal ikke have for meget maling på, det er det der er, fordi det var det, vi havde problemer med herovre. Okay. Starte med at gøre sådan. Det kan man gøre, og så dub det, fordi det så, ja. Sådan der, det er helt perfekt. Åh, skal lige have det der, og så prøver du. Så holder du det helt stille ned på. Du har ikke noget underlag her, så det her. Det gør du det. Ej, se du kommer til at rykke det jo. Ja, det må du ikke. Så op. Ja, du kan se, du havde lidt for meget maling på, men det var da flot. Det er stadig flot. Så du skal... Men man kan også have lidt for lidt, det handler om at ramme helt rigtigt. Jeg siger trykkemesteren derovre. Trykkemesteren. Prøv igen. Men du kan se her, der er for lidt. Der er for meget. Ja, øget det har du ramt ret godt nummer 2 ø. Så prøv det. Eller for det, fordi ellers... Ej, den røg ned mellem brænder. Nej, det gjorde den da ikke. Hvad var det? Skal vi have bolognesen spejlvendt? Hvad siger I? Ja, det synes jeg, fordi så skal man hen og lige stå og nærstudere. Er det sjovt? For at forstå, hvad det er. Fyldt med påske. Sådan her? Så læg den der. Jeg synes... Nå ja, du kan godt lave en farve. Hvis vi skulle have noget farve på. Ja, så lav... Skal det være nu? Men det er så flot. Det er sindssygt flot, og pisseflot med de der farver, vi lige fik ind der. Skidegodt. Og så den lille kommer herop, den lille bouillon, nej, jeg skulle sige, den der roulade Det er nok kommer nærmere herop. mælkesauce, men altså Så er det mælkesauce, så spørgsmålet, det synes den jeg er der, den fylder jo Den fylder rigtig meget, ja. Jeg laver den også gerne om. Nej, for den skal bare være her. Så Vi sætter vi skal jo på. magnusim, det så skal så højt, så kan den ikke komme ned igennem her. Ja, Det er godt, ikke godt. lidt, hvis der også... Er der 2 af de her? Ja, og vi Nå, mangler det er Nick og Jay her. Ja, der er Det forskellige, I kan se Nu klipper du lige det på der. siden eller på låget. Så lægger vi det fladt ind på noget her. Lidt, vi begynder at køre lidt hornslet på det med farverne. de der farver der. Nej, altså det er fedt, fordi at det er nemlig velovervejet, at det ikke bliver for... Ej, nej. Det kan godt være, at han var lidt udskilt, fordi der er så meget pæk og patter og sådan noget. Nå, det... Altså, når man står så meget ved det, det er meget fedt, synes jeg. Vent lidt klip. Ja, lige klipper klippet Så det tager her. jeg ikke klip den derovre. Lige klippet det her til. Den klipper jeg. Ja, pasta roulade kan den lige... Sådan, skal vi se her. Den ligger her. Og så skal vi have... Ja. Kunne den her, hvad sker der, hvis man smider den her under? Så den ikke er lige så... God idé. Virkelig god idé. Ja. Vi Og klipper så, den skal jo klippes. Prøv at klippe den til. Hvordan tænker vi, er det bare lige? Ja. Altså, eller skal jeg følge? Nej, lige en klods. Virkelig god idé. Den ligger lige nedenunder, og så ligger det der pasta. Jo, og har vi... Så det her, det giver bare en fornemmelse af, hvad det vi gør bag et glas. Fordi det gør jo... Men prøv at se, hvor klar jeres bliver. Kan I se, hvor meget klar jeres står frem her? Det er det, når det lige... Ved du, hvad jeg mener? Hvor tæt skal jeg af op af teksten her? Så tæt som du kan. Nej, bare det er jo et glas. Det giver jo bare noget, når man har... Ej, jeg synes, det er godt, jeg vendt den der. Ja, det er så godt. skal man nemlig, så skal man stå over og sige, hvad er det Det er der? sindssygt flot, det der. Og så skal vi have den der nedenunder. Skal du have hjælp til det? Gemmer der sig et hemikæst sted? Det gør der ikke. Det gør der ikke. Det Og er så skal vi bolognese. lige... Jeg synes faktisk, det er godt. Det er fucking fedt. Jeg vil Mark. Det er den størrelse, der er stor nok til, at man kan ytre sig, og lille nok til, at man kan hænge det stort set alt. Nu får vi se, om det nogensinde kommer op og hænge. Det kommer op og hænge. Vi overvejede at tage det forbi Brun Rasmussen til vurdering. Ja, Det synes jeg... de laver sådan Få noget. en lille kvittering med, det kunne da være. Hvor skal Cirka I 0 stå? kroner. Hvor har I nogle navne? Ja, vi- Vil I skrive her eller her? Med de der stenslet, hvor Med de de henne? der... Med Det var de nu, der. det Ja, skal jeg nok så se. det kan vi lige gøre. Skal vi et forbogstav? Nej, det er kun dato. Nej, jeg vil bare skrive hendes Det er hendes dato. dato, og så skriver vi underskrift bagpå eller et eller andet, fordi jeg tror, det fylder for meget Og så med kan vores du vurdere, om du vil have det her, eller om du vil have det heroppe. Jeg vil Yes. sige, at det skulle stå Altid ned til venstre. Ja.
Ikke Og også? så gør vi noget heroppe. Du skriver lige Uden streg, ikke også? Uden streg. Lige ud i en køre. den kode 2907 Jeg 1965. tror kode. Lang kode. Godt. Bolognese, hakkekød, mælkesovs. Står du det? Du skal også lidt højt søske lidt den vej, så endet kommer frit. Skal den, hvad med hvis den kunne komme skudt ned på næste lag? Så den ikke er så central. Ligesom, Vi skal for sjov skrive 1865. Så tolker hun på det, så tror hun ser gammel ud. Ja, det er så. det. 2907 65, ikke også? Nej, 1965, ikke? Vi skal have det hele, ikke også? Så det er et telefonnummer næsten. Det er rigtigt. Sætter man dem på sin fod. 19. nu har du bare. Også fordi det er direkte på kunsten, ikke? Der er ikke noget. Der er for langt mellem 1-tallet og 9-tallet. Sådan noget. Pisseflot. Virkelig flot. Det ligner også sådan en kode på en det gør. hvad hedder det, en En fange, altså sådan en Guantanamo. Nej, jeg tænker på sådan en location. Pastarouladen, den er lige kommet på hvidt papir der. Ja, det var bare fordi vi tænkte. Det var perfekt, der sker noget. Det er meget collageagtigt, kan I se det? Ja, men det synes jeg ikke gør noget. Nej, det er da mega cool. Har vi simpelthen, så kommer det mest spændende, det er når Nick og Jay kommer ind over Det der. kommer dansende ind her. Og den ligger vi lige ned under her, og så kigger vi på det, og så er vi simpelthen done, tror jeg. Før var den både på hovedet og på hovedet. Nå, Hvis man kun spejler ved den. Så spejlvinder du den. Før kunne jeg ikke engang selv. Og hvis den så ligger... nej, hvis skal ikke den- bare... Skal, Altså på hovedet? Altså, men så starter den derover jo. Så men starter det er ked af, vi er lidt ked af. Jeg ved ikke. Skal jeg lave Jeg kan allerbedst lide, at det, at det er Men der sker spejlvand, noget fordi sort man virkelig flot skal under. kigge Ja. efter det. Men det skal vi jo være enige om. Hvorfor var det så nemt? Så ligger den der, hvor hvis er. Ja. Jeg synes altså, den er blevet fed, og der er så mange fede tanker bagud. Det er det, der er skønne. Jeg synes, det er super flot. Sindssygt flot, og man bliver ved med at gå på opdagelse i det. Det er super flot. Det er fedt. Og også fedt, at I ved, ligesom, hvad det er for nogle lag. Altså, hvis der er nogen, der har lyst til at sige, hvad fanden er det, så kan I ligesom sige... Vi kan besvare alt, jo. Vi kan besvare alt. Undtagen den grønne streg. Det grønne fra det, den tæller man... Det var den arkitekten lavede, men det er ham, der tegner på computer. This went wrong. Ej, det må vi jo finde en forklaring på, så. Ja, der skal også være lidt, der er ukorrekt, ikke? I skal transportere på en eller anden måde, det kan man jo godt. Det der, vi kan også bare tage den der. Altså, I er velkommen til at tage den der. Den kan vi lige give en lille korn 100, og så får den lidt olie. Så er den flot. Lige tørres af. Vi skal lige have noget... Hvor længe kan du stå der? Jeg kan stå her længe. Jeg var vant til at have et barn siden for. Nej, det er sikkert. Så tager vi det med op. Og så tager... nu ryger vi den der kameraopsætning. Ja, det er fint. Den Den er også 19 minutter lang. Så henter jeg lige